Tsunamier. En altødelæggende kraft. Skabt af jordskælv. De fleste tsunamier er jordskælvsbølger. De opstår, når et kraftigt undersøgt jordskælv får havbunden til pludselig at forskyde sig adskillige meter. Alt vandet på det sted bliver sat i bevægelse, lige fra overfladen til havbunden. Hvis man er på stranden, kan man se, når en tsunami nærmer sig. Vandet begynder at trække sig væk fra stranden. Det går enten meget hurtigt, eller bare stille og roligt. 3, 2, 1. Chokbølgen i selve havbunden spreder sig ekstremt hurtigt. Det er et spørgsmål om sekunder, før rystelserne er registreret flere tusinde kilometer væk. Chokbølgen i havet forplanter sig langsommere, men dog stadig temmelig hurtigt. I oceanet svarer det til en hastighed på ca. 800 km i timen. På det åbne ocean, hvor vanddybden er stor, er en tsunami mindre end 1 meter høj. Men bølgen rejser og bliver adskillige gange højere, når den kommer ind på lavt vand. Det skyldes, at tsunamien, ligesom tidevandet, sætter havet i bevægelse fra havoverfladen til havbunden. Når bølgen rammer kysten, bliver dens energi koncentreret på meget mindre dybde, så der opstår dramatisk høje, destruktive og livstruende bølger. Når bølgefronten nærmer sig kysten, kan den opleves som en turbulent mur af vand, der river alt med sig på sin vej. Bundmateriale som sand og mudder hvirvles op. Massefylden kan derved øges til det dobbelte af vandmassefylden, og det øger tsunamiens destruktive kraft yderligere.